Hej, i dag vil jeg lave min første tutorial, og det bliver om, hvordan man laver en YouTube-baggrund. Og det er med Cinema 4D og Photoshop. Og ja, det er min første tutorial, og det er første gang. Ja, det er første gang nogensinde. Så det bliver måske ikke lige så god som alle andre, men ja, jeg skulle begynde på et eller andet tidspunkt. Så åbn Cinema 4D, og så laver vi en motekst. Og når og så skriver jeg jeres navn. Jeg skriver også X-Brorson X, som jeg nu hedder. Eller ja. Og ja, og så laver I tykkelsen af skriften. Den skal være cirka 80. Og ja, så rykker jeg lige ind på midten, og så siger vi skrifttype. Det bliver, ja, det må jeg selv vælge. Det skal jeg ikke styre. Og jeg vælger så en, der hedder Most Wasted, tror jeg nok den hedder. Og så skal jeg lige finde den. Det her, det er ikke direkte, altså jeg har filmet først, og så har jeg lagt stemme til det bagefter. Så ja, det er lidt sværere på en måde. På en måde er det også lidt lettere, men så har jeg nogle render settings i forvejen, som jeg tager. Og så skal du have alpha channel til indenunder save. Ja, indenunder save. Der skal du have alpha channel til. Og så skal du bare lige finde det sted, du vil gemme den. Og så bestemmer du sådan set til alt det andet. Om det skal være PNG eller JPG eller hvad fanden. Og så er der også godt effekt. Og så global illumination. Og ja, så vælger jeg lige render settings der. Og så på hvad fanden, så laver jeg material, men det har jeg allerede i forvejen, og man skal lave det. Hvis man ikke har gemt noget material, så skal man dobbeltklikke ned i det felt, der er der noget, og dobbeltklikke på den, der kommer, og så kan I lave color og reflection, og jeg viser også lige, hvordan man laver det. Der er fuldstændig eller hvad det hedder, fuldstændig, der spejler helt vildt, og så bare sølv. Den skal jeg nemlig bruge som kant i den her tutorial, så det gør jeg nu. Og der så tjekker jeg reflection til, og så untjekker jeg color. Og så skal jeg reflection ned på 80 eller sådan noget, cirka. Og så tager du en blå på, den hiver du over på, eller trækker over på, og det gør og det samme med sølv, bare 2. Der skal 2 sølvting på. Og så i den første, der skriver du R1. Og så R2 i den anden sølv. Og så skulle jeg så lige have taget fillet cap på. Det gør jeg så bagefter. Nu tilføjer jeg et lys, som lige sætter lidt tilbage, hedder det. Og så fattede jeg ikke, hvorfor det ikke døde, mand. Men det var fordi jeg ikke havde sat fillet cap på. Og så ja, nu gør jeg det vist snart, i hvert fald. Det er svært der. Nå. Men så går du ind der på din tekst, caps, og så fillet cap, og den anden fillet cap. Og så kommer der sølvkant på. Og så er det også lige en god idé at gå hen på den firkant der, eller ja, den firkant der, og så plane, og så gør den længere, sæt den ned, og så add en material, og så bare check luminance, og ikke mere. Sæt den på, og så tag den ned, så man ikke kan se den. Eller det kan være lidt lige meget. Når du har alpha channel, så gør det samme, bare hvor du sætter den op over den.
også med luminance på. Og det, hvad det hedder, det belyser teksten, så det er smart. Ja, så kan du, ja, så render, og så trykker jeg lige pause til den er færdig med at render. Ja, og så åbner du Photoshop. Når den er færdig med at render, så trykker du open, altså file, og så open. Og så skal du have en YouTube template, og der kan du sådan set bare søge på YouTube template, download den på til Photoshop ind på YouTube. For jeg kan ikke huske, hvor jeg fandt min. Desværre. Så hvis du vil have den i fuld skærm, så bare fedter en screen med forstørrelsesglasset. Og så skal du ellers bare gå ind i Photoshop, file, place for at få teksten ind. Og så skrive, ja, så find den, hvor du har gemt den. Og så, ja, så finder den der, og forresten, så hvis du ikke ved, hvordan man render, eller hvordan man gemmer et billede i Cinema 4D, så trykker du bare Shift og R, så begynder du at render det. Og så rotate, ja, drej den 90 grader. Og så holder du Shift nede, imens du gør den mindre, fordi at så beholder den formen, og her der laver jeg så lige fejl, så jeg bliver nødt til at slette laget og sætte den ind igen, men det gør heller ikke noget. Så gør jeg det lige igen. Så file, place, der, og så den samme med tekst igen. Og så husk at holde shift ned, når man gør den mindre. Og for at få det der frem, så du gør den mindre, hvis du går ud af det, så tryk Ctrl og så T. Og så vender jeg den. Sætter den over. Og gør den lidt mindre igen. Og så sætter jeg den lige præcis ind på der, og det er lige meget S'et, altså jeg bruger sådan der, det går lidt ned i. Og så tager jeg vist, og ja, så tager jeg, hvad gør jeg nu? Nå, så går jeg ind på backdrop, og så skifter jeg farven til sort, og tager spanden, og så trykker jeg på baggrunden, så bliver det sort. Og så tager jeg brush tool, trykker der, og så får den op på 1300 pixels, og hardness på 0%. Det er sådan set meget enkelt, det her. At det er bare sådan en nem tutorial, det bliver alligevel flot nok. Så. Og så kan man så lige vælge farven. Jeg tager så bare den farve, som min tekst er. Så lige en new layer, sådan så det bliver på et nyt lag. Og så kan man så se, at det bliver lyst op inden fra midten af. Det synes jeg, det ser rigtig godt ud. Det ser sejt ud. Meget. Og så, når du har gjort det, så, så laver jeg lige en fejl, fordi jeg vil gøre noget. Hvor, som kommer nu, så new layer, så trykker jeg filter, render, og så clouds. Men det duer ikke. Eller det duede ikke der, men det plejer at du. Så det gider jeg ikke lige sige, hvordan man gør. Så trykker man bare overlay ind. Men ja, men det duede ikke, så jeg slettede bare laget igen, og så gjorde det normalt. Kæft. Og så ja, så belyser den lige lidt, man gør den lidt mindre, og så belyser den i forskellige steder. Og så tager den her tutorial også lidt lang tid. Det er 14 minutter. Næsten 14 minutter tager den.
Helt lang tid. Jeg tror, det er min længste video indtil videre. Så gør jeg det der, og så... Ja, så trykker jeg på den der, hvis man vil have sådan nogle små prikker, så går man ind på Shape Dynamics og får size jitter helt op, den øverste deroppe, helt op på 100. Og så tager du ellers, og så går du over på den der igen, for at lave den op til 1300, sætter den på 35 og hardness ned på 0 endnu. Og så bare tryk den væk, og så kan du lave sådan nogle små prikker rundt omkring, og det ser rigtig godt ud, synes jeg. Det må jeg så selv bestemme. Jeg må selv bestemme, hvordan I laver det, om I laver det anderledes, end jeg gør. Men det her, det er jo bare det eksempel, jo. Og ja, så trykker jeg place. Nå, det er optic flares. Hvis I ikke har nogen af dem, det er bare sådan noget lys noget, så behøver I ikke gøre det. Så kan I bare, eller I kan også downloade nogle rundt omkring på nettet. Men det har jeg heller ikke noget link til. Fordi det var bare noget, jeg fik i en eller anden video. Jeg kan virkelig ikke huske det. Ja, dem der kunne jeg ikke lide, så jeg gik ind der. Fandt de andre, jeg havde. Så den der etter der, den tog jeg. Nu kommer der noget smart. Så nu er der jo det der sorte baggrund noget. Eller sort boks rundt om selve flaren. Det kan vi ikke have. Men så trækker vi den lige et lag op, så vi kan se den. Og det fatter jeg så ikke lige noget af, men... og så tager vi fat i den der, og så går vi hen til der, hvor der står normal lige nu. Og så sætter vi den på screen. Og så det der sker, det er, at den fjerner alt det sorte baggrund, og der kun er selve flaren tilbage. Så det ikke ser klamt ud længere. Eller så det ikke ser grimt ud mere. Og så sætter jeg den ellers bare over der, hvor I vil have den på jeres tekst. Og så vil jeg så lige være lidt præcis, så det tager lidt tid. Og sådan. Så sætter jeg den ned på, så vil jeg have den sidder helt præcis. Du kan godt se, at den sidder lidt af. Altså den sidder ikke helt på teksten, det vil jeg gerne have den gøre. Så sætter jeg den lige på, og jeg sætter den helt over på R'et til sidst faktisk. Altså på det R, der står foran B'et, så ja. Kom nu for helvede. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige jo. Nå. Ja, så gør den lidt mindre, og stadigvæk husk at holde shift nede, imens man gør den mindre. Det er vigtigt, ellers så bliver den sådan helt, enten bliver den med sammen, eller så bliver den alt for tyk, og sådan noget. Det er ikke så pænt, så sætter man på R'et nu, som jeg sagde. Og så, jamen, så er vi jo ellers færdige snart, ikke helt. Men snart. Ja, men det er jo... Jeg synes, det er meget pænt. Så ja, ses.